Odense er Danmarks tredje største by, og Odense Kommune er Region Syddanmarks største kommune. Og Odense er med sine mere end 1000 år på bagen en af Danmarks ældste byer. Men det betyder ikke, at Odense står stille. Kommunen er dynamisk, innovativ og rummelig. Der er mere end 250 legepladser, 150 forskellige nationaliteter, og med mere end 16.000 studerende er Odense en levende studieby. Shopping i Odense er et kapitel for sig. I centrum gemmer gågaden på et mylder af butikker, caféer og restauranter. Og Rosengårdscentret er et af Danmarks største indkøbscentre, med Bilka og IKEA lige i nærheden. Odense giver dig adgang til bylivet med kultur og handelsliv, men samtidig så har vi også rigtig nem adgang til natur, vand og grønne områder. Der er mange arrangementer i Odense, og byen har et rigt kulturliv, både for børn, unge og ældre. Jeg føler faktisk, at den er meget god. Jeg kan godt lide en meget stor imødekommenhed, der kan være hos folk, og så at det samtidig koblet sammen med nogle parker, der ligesom ligger i forbindelse med hinanden. Så det er egentlig lækkert nok at kunne gå ned i Munke Mose og slappe af i solskinnet. Så jeg kan egentlig super godt lide det. Jeg synes, det er en fed by, og helt klart noget, jeg kan overveje at blive boende i. Jeg kan godt lide at bo i Odense, fordi det er en stor by, men med en lokal fornemmelse. Der er lidt af det hele, altså smuk natur og gode tilbud, indkøbsmuligheder, og der er, man skal bruge. Man skal ikke køre langt for at finde noget. Odense er kendt som den legende by, der tør eksperimentere. Det er måske en arv fra en af byens mest kendte børn, H.C. Andersen, som har givet navn til den del af byen, hvor han blev født. Og også en anden af byens andre berømte sønner, Carl Nielsen, har inspireret til eksperimenter og et rigt kulturliv. Odense er en grøn by. Åen snor sig gennem byen og gennem parken ved Munke Mose og H.C. Andersen Parken. Videre forbi Odense Zoo, hvor man kan nyde en gåtur gennem den hyggelige have. Og så er Odense Danmarks cykelby nummer 1 og har 360 km græs- og asfaltstier langs åer og nedlagte jernbanestrækninger. Odense Kommune arbejder målrettet med en strategi om vækst og mangfoldighed, og kommunen byder da også på jobs inden for alle kategorier af erhverv. Og med en transporttid til København på 1,5 time ligger alle muligheder åbne. På boligområdet har Odense meget at byde på. Det gælder både rækkehus, lejlighed og villa, hvad enten du vil eje eller leje, eller for eksempel hvis du ønsker at bygge selv. Og det lille hus på landet i naturskønne omgivelser er selvfølgelig også en mulighed. Også på uddannelsesfronten er Odense Kommune attraktiv. Med sine 36 folkeskoler og 14 privatskoler fordelt rundt i hele kommunen, gymnasier, handelsskoler og universitet, ja, på alle uddannelsesmæssige områder er Odense i front og kan give dig og din familie alle muligheder for at ruste jer til fremtiden. Velkommen til Odense.